Kom med det. Kom. Get your ass down. Vi skal lige have vores tredje medlem her. Ja. Hvilket vej? I dag så skal vi prøve at tegne hinanden. Det bliver så grimt. Med hatte for øjnene. Ja. Og jeg skal egentlig bare... Okay. Nå. Okay. Hvad er det? Jeg trækker hatten ned over hovedet, og så... Skal vi tegne samtidig? I begynder at tegne hinanden. Jeg kan slet ikke huske, hvordan du ser ud mere. Kan du ikke? Okay. 3, 2, 1, nu! Store øjne. Jeg har faktisk små øjne. Husk at tage det ene store og det andet lille. Nå ja. Okay, jeg er du griner. mega glad om munden, fordi du griner mega meget. Jeg ved det, jeg er glad. Okay, jeg kommer din ansigtsform. Wow, okay, undskyld, hvis du bliver grim. Hvad hedder det, og du har hat på i Lige dag. måde sød. Du har hat på i dag. Ja. Den bliver pæn, den her hat, det kan jeg godt love. Der skal være lidt på toppen her. Jeg gætter lige rigtig meget mascara på. Ja, okay. Jeg tror egentlig, jeg glemmer at lave øjenvipper på dig. Jeg skal bare lige finde dine øjne igen. Jeg tror, det er her. Han får øjenvipper i hovedet. Nå nej, man kan ikke mærke på papir. Sådan, hvor er det? Nå, du skal vel også have en hals. Jeg var bange for, at jeg kom til at tegne din hale på vej ned. Måske skulle jeg bare give dig en dobbelt hage. Jeg giver dig også en dobbelt hage. Ja, den er også stolt af. Og lidt mere hår, faktisk. Nå ja, jeg skal også lige tegne dit hår. Har du stadig pandehår? Nej, det har du jo ikke. Nej, jeg har ikke pandehår. Se, man kommer til at glemme, hvordan min ansigt ser ud. Ja, jeg glemte at lave næsebor på dig. Jeg tror egentlig bare, du fik sådan en elnæse. Jeg tror, din næse er her for en næsebor. Ja, jeg tror ikke, man kan se dine øjne. For dit hår. Okay, der er dit øre. Hej. Ja, Jeg ved det godt, men det er sådan en rigtig smukt en form, ikke? Ja, kan man egentlig se vores fødder? Nej, jeg har zoomet ind. Gud. Du har sådan en smuk en. Og jeg synes, det er mega varmt inde i min hat. Kan vi ikke sådan... Nej, skynd dig til jer. Jeg er færdig. Nå, okay, undskyld. Jeg 10, Nej, det vil være til. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wow, har lys. Det der var dit næsebor. Oh my god. Nej. Oh my god. Se, det er til jer med kongekronen på. Det er Mathilde. Undskyld, Mathilde. Det gør ikke noget. Jeg forstår ikke, at jeg kunne tegne så pænt. Og du... Det der, det er din dobbelthage. Jeg synes faktisk, din dobbelthage blev rigtig flot. Prøv at se din dobbelthage. Jeg synes, det er rigtig flot. Jeg synes faktisk, det er mega præcist i forhold til, du kan se. Det synes jeg faktisk, det gør godt. Det er fordi, jeg prøver at holde mig sådan indenfor, og så øjenvipper sådan her. Og så bare... Okay. Jeg er ikke bare klog og effektiv, ikke? Det er din øjenvipper. Nej, ikke også lige så. Jeg synes, jeg er rigtig dårlig til Med din hat. at tage med din hat. Nej, hvor er det smukt. Ej, jeg glemte at tage en hat for dig, så fik du en kongekrone i stedet for. Okay. Nej, hvorfor lige en Ej, jeg ved ikke, min ben. Det er sådan... Nå, men det var det for i dag, hvis